Og i bogen, der siger hun noget af det smukkeste, der er sagt om fællessang. At vi åbner simpelthen en dør ind til vores sjæl, når vi synger sammen. Fordi stemmen, siger hun, er utrolig personlig, og mange mennesker bruger den sjældent til at synge, men når det sker, så gør man sig blød og blid. Og det er svært at være et hårdt menneske imens, siger hun. Og det vil sige, nu sidder vi her en hel sal af bløde mennesker, og glæder os til at byde velkommen til Signe Svendsen. Men for mig er den altså et smukt billede på, hvor omsaggribende og vanvittig forelskelsen kan være. Hvordan man kommer i afmagt, når man er forelsket. Og det, nu lever jeg selv i et meget modent parforhold. Vi har været sammen i over 22-23 år nu, sådan noget, så det kan være lidt svært at huske, hvordan det var, da man var forelsket. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kender til det. Så derfor så... Man kan jo sige, der må jo have været en gang at forelsket. Jamen, og derfor så, jeg tænker bare, at det kan være meget sundt at blive mindet om det. Og der synes jeg, at den her sang virkelig rummer det og fortæller det. Så hvis man synes, det halter, så kan man jo sætte sig til at synge den her. Jeg skal da hjem og synge den, kan jeg mærke. Nå.